have frokost, jo. Vi kører. Action! Det er noget med, at du skal længere op i sengen, tror jeg. Jeg vil lige tage benene ind her. Det kan vi lige arbejde med det her. Nej. Du kommer lige her. Kan du løfte over på dem lidt, så... Ja, det er godt. Super. Sådan her. Altid. Så har vi lige noget glidestykke her. Du har også set FCK, de er under bundlinjen i år, ikke? Ja. Det er lige til, at han spiller over så mange ture. Så jeg tror, det er noget med at låne den her kugle igen. Prøv lige at flytte armen her, så vi kan komme til. Ja. Du må jo gerne hjælpe lidt til, ikke? Ja. Du skal ikke ligge og være så tager vi lige dit hovedgade lidt op. Det går langsomt med de her lortesenge. Ja, men altså, det er der også noget lort. Jeg gad simpelthen ikke gå på arbejde i dag, mand. Brian han har kage med dernede, så skal vi stå og lave det lort. Nej, det er super fedt. Ja, prøv lige at tage de der ben. Ja, kom. Prøv lige at være på, at du ikke falder, ikke? Sådan der, ikke? Så holder du lige fast, så bliver den her kørt op. Prøv lige at sænke benene ned i jorden. Ja, prøv lige at gøre, som der bliver sagt her. Ikke? Sådan. Godt. Sådan der. Er du klar? 1, 2, 3. Så. Det er godt. Sådan der. Så er du op og stå. Hej.